Vi er samlet på Ruigård og Trudsholm Gods i dag til IPM-dag, hvor vores brancheforening har inviteret til at se på nye teknologier, spotsprøjtning, tildelingskort, tildeling af gødning og såsæd. Og vi har haft en fantastisk inspirerende dag med rigtig mange faglige indlæg, og vi har også haft fornøjelsen af at se det virke ude i marken. Udover det har vi også lige præsenteret et lukket fyldesystem, så både myndigheder og landmænd har kunne se, hvad noget af det, der kommer i den nære fremtid, kan være. På vores egen stand har Søren og Stig vist, hvordan vi i Bayer også arbejder med teknologier til fremtidens landbrug. Det, vi har vist på standen her i dag ved IPM-dagen, det er to ting, og jeg vil komme ind på det første, og så vil Stig tage over lige om lidt. Det første, det er vores Bayer SmartScript, som vi kommer til at lancere til næste forår. Det er i samarbejde med Svenske Datavækst. I kender CropSat, men det vi lægger ind over, det er, hvad skal man sige, smart tildeling efter biomassen. Også I kommer til at have et udtryk, hvor I ikke ser en masse, hvad hedder det, relative værdier, men vi faktisk kommer til at køre det igennem model, og så siger, hvor meget biomasse var der i faktisk i marken, og så kan vi graduere i marker og mellem marker. Første omgang, man kommer ind her. Vi går lidt tilbage til to. Vi har en mark her på Rødgård. Vi har valgt det sidste nye satellitbillede tilbage i maj måned. Nu skal vi ud og køre til to. Sygdomstrykket. Står den her ved lav. Det kunne være noget, hvor vi brugte noget QPCR-teknologi til det. I år der var det jo lavt. Så vores basis det vil være 0,15 propulse, 0,15 balejer. Det er også det, vi har testet hos næsten alle landmænd i år, på grund af, at der var så lidt tryk. Så det er vores basis. Men det er til normal biomasse. Det, den gør nu, det er, at nu kigger den på marken og siger, at den er tættere eller tyndere normalt. Og nu skal lige være færdig med at beregne. Det kom der. Godt. Den starter med at sige, at marken gennemsnit 118%. Så hvis vi skal have en ny flad dosis, så vil vi sige, at den er kraftigere normalt. Vores basis før var 0,15. Nu er den 0,18, fordi marken er kraftigere normalt. Det kunne være en ny flad dosis, hvis vi ikke ønsker at graduere. Den siger også noget om, hvad forskellen er. Så vi kunne faktisk godt lave en tildelingsfil, hvor vi kører helt ned. Skal vi lige ændre til 150 liter vand her som basis i stedet for 100. Kører her. Det vi egentlig gerne ville, hvis vi skulle følge biomasse 100%, det var, at vi laver en tankblanding. 150 liter vand, 0,18 af 0,18 af hver. Så vil vi gerne ned på 74 liter nogle steder, og 183 nogle andre steder. Det er mig, der varierer. Måske også mere, end man har lyst til. Så hvis vi lige prøver at rette ned her og siger, at nu kører vi bare med en variation her på 20, så laver vi en fil, der går ned på 134, 150 af basis og 156. Sådan tilpasset markens biomasse som basis, og med en lille smule variation op og ned i forhold til biomassen. Det bliver Bayer SmartScript. Det kunne være T1. Hvor vi kan have mulighed for at lægge vækstregulering på. Det er T2 som her, og så er det T3. Og så kender I platformen fra CropSat. Det er bare ind at trykke på ens hvedemarker, og så kommer man til at arbejde videre med det. Det var SmartScript. Nu vil jeg give ord til Stig. Jamen, jeg har stået her på IPM-dagen og vist FieldView, som er Bayers platform til smart farming, kan man sige. Det er den platform, vi bruger til at analysere alle vores forsøg, og også gerne så mange landmænd som muligt at læge. Vi får samlet alt kortmateriale, der bliver lavet, altså alle er supplied-filer eller log-filer, hvad man nu kalder dem. Det bliver samlet et sted fra både sprøjte, såmaskine, gødningsbreder og majetasker, og så kan man analysere det et sted også. Det er jo vigtigt, når vi får samlet en masse data, så skal vi også bruge det. Hvis ikke vi bliver klogere af det, så er det ligesom, så er det spildt arbejde egentlig at samle det. Jeg kan lige vise lidt her, hvordan det fungerer. Her har vi appen liggende, hvor vi har en enkelt mark, som er en del af vores QPCR-forsøg, som Søren har fortalt om. Vi har alle sprøjtninger liggende på den her mark, som I kan se ligger herinde. In-season, alle sprøjtninger, der er sket hele vækstsæsonen. Vi har også alt høst liggende. I vækstsæsonen kan vi se, de fire sprøjtespor, landmanden har været så venlig at låne til os, det er dem, der er her. Det ligger simpelthen digitalt, hvad for nogle sprøjtespor, han har behandlet med vores løsning. Både flad dosis og hvor han har varieret efter vores smart scripting model. Vi har sådan set også resten af marken liggende, der har fået samme behandling der. Den ligger her. Også gemt digitalt, hvor resten af marken har fået landmandens egen løsning. Så kan vi jo sammenligne det med vores
med udbytteresultatet på marken her. Det var der. Der kan I se udbyttekortet her. Og hvis vi så gerne vil vide, hvad har det der sprøjtespor givet i udbytte, hvor vi har lavet vores smart scripting, så markerer vi det med en region, jeg har lavet i forvejen her. Og så tænker den lige lidt over det. Bum, 11 tons. Hvad så med landmandens egen løsning? Det er jo den, der lagde her ved siden af. Så tænker vi igen lidt. 10 tons. Grunden til, at vi er gået op i dosis her, det er jo fordi, der er højere biomasse. Og nu har vi ligesom fået tal på, at der var også et højere udbytte, så det har godt kunne forsvare en bedre plantebeskyttelse, eller en bedre svampebeskyttelse der. Der er ikke nogen hvide pinde i marken her. Der er alt gemt digitalt. Om vi har lavet det her forsøg et sted, eller om vi har lavet det i hver andet sprøjtespor hele vejen over marken her lige, det er op til landmanden selv. Alt data bliver samlet, og han kan kigge på det, når han har lyst. Og det er det, man skal.